Mit navn det er Ernie Galgani, og jeg har jo så fundet ud af, selv i min alder, at der er sådan et lille redskab her, der kan bruges til at lave lidt reklame for mig selv. Så det er jo herligt. Jeg er terapeut, og jeg har arbejdet som terapeut i 22 år cirka. Og i de 22 år har jeg ikke alene, eller ikke kun, men primært arbejdet med incestramte kvinder og mænd. Så man kan sige, at inden for det felt har jeg tror jeg godt man kan sige, at jeg har rimelig meget erfaring. Det har været spændende, et meget tungt emne at arbejde med, og derfor er det selvfølgelig også rart, at jeg har haft andre ting at arbejde med indimellem. Jeg er sådan set uddannet. Min første uddannelse kalder jeg altid, det var en kæmpe livskrise, jeg var i 2 år. Og det var nok der, jeg fandt de der evner, jeg så havde inde i mig til at blive terapeut. Men jeg synes jo også, ligesom jeg skulle have noget uddannelse uden for mig selv. Det ser verden jo også gerne, at man har. Så jeg drog til Elsegårde, lå det i dengang, til Institut for Dybdeterapi hos Estrid Sten Nordby. Jeg havde virkelig terapeutskræk på det tidspunkt, fordi der var blevet lavet nogle gevaldige overgreb med mig, så jeg fandt de her 2 skønne mennesker, som jeg kunne føle mig tryg ved, lige så snart jeg næsten trådte inden for døren. Her vidste jeg bare, at her var jeg i professionelle og gode hænder, og det var her, jeg skulle i hvert fald på det tidspunkt lære videre. Da jeg så hørte om regenerativ traumaterapi, så tænkte jeg, at det må være lige noget for mig, da jeg arbejder med meget tunge traumer. Så den røg jeg på, og det må jeg sige, det har jeg ikke fortrudt, for jeg synes, det er et fantastisk redskab til at arbejde med meget traumatiserede mennesker på en meget, meget blid måde. Trauma er jo ikke bare chok. Trauma er rigtig mange ting. Det er jo livskriser, det er svigt i barndommen, livslange svigt, livslange kriser, som bliver livslange, når de opstår i barndommen, når man ikke får gjort noget ved dem. Og jeg har den indstilling, at det, som man går rundt med i dag, der er svært i livet, det ofte hænger sammen med noget, som vi har med os fra barnsben. Når man skal finde sig en terapeut, så er det meget, meget vigtigt, at man finder en terapeut, som man føler tryghed ved og tillid, og jeg virkelig føler, at man kan stole på. Det her det er så bare et førstehåndsindtryk af mig, så det håber jeg selvfølgelig på, at det kan gøre, at du har lyst til at ringe til mig eller maile til mig. Og hvis du har det, så er du rigtig hjertelig velkommen til at gøre det.